Kære mor og far, tak fordi I valgte mig. Tak fordi I stod ved siden af mig. Tak fordi I hjalp mig, når jeg havde brug for det. Tak fordi I rejste mig. Tak fordi I lærte mig. Tak fordi I var der på dage, der betød noget. Tak for vores ferier. Tak fordi I viste mig i verden. Tak fordi I gav mig søskende. Tak fordi I legede med mig. Men mest af alt, tak fordi I gav mig retten til liv.